Jeg vil gerne prøve at vise jer et lille trick, når man skal arbejde med kvadratrødder, og hvis man har brug for at vide sådan cirka, hvad kvadratrødderne af et tal er. Lad os prøve at sige, at vi gerne vil prøve at hitte ud af, hvad værdien kvadratroden af 26, så ser vi, at vi kan finde et godt bud på det. Og når man skal gøre det med den her tilgang, så skal vi finde det første tal, eller det er egentlig det nærmeste tal, der er et kvadrattal, det vil sige tal som 1, 4, 9, 16, 25, 36 osv. Så der finder vi den, der er tættest på. Det her tilfælde er det 25. Og 25 kvadratroden, det er det 5. Så det svarende havde vi så 1, 2, 3, 4, 5 og 6 hernede. Så kvadratroden er 26. Det bliver så cirka lige med kvadratroden af det her tal, vi har valgt. Altså den her 25 plus, og så skal vi sige tallet heroppe, vi havde til at starte med, altså 26 minus det tal, vi lige havde fundet, kvadratrådet her, eller det her kvadrattal, vi havde fundet, og så skal vi dele med 2 gange, og så kvadratrådet af kvadrattallet, altså 5 hernede. Sådan der. Lad os lige prøve at se, om vi kan regne det her ud og se, hvad det giver. Kvadratroden af 25, det er 5, plus, og så 26 minus 25, det er 1, delt med 2 gange 5, det er 10. Altså får vi noget, der alt i alt er 5,1. Godt. Og hvis vi lige prøver at tjekke efter med 5,1, jamen 5,1 gange med 5,1, så lad os se, hvad det giver. 1 gange 1, det er 1. 1 gange 5, det giver 5, sådan der. Så 5 gange 1, det giver også et 5, og 5 gange 5, det er 25, sådan der. Så skal jeg lagt alt det her sammen. Sådan der. Så 5,1 i anden, det er 26,01. Det er ret tæt på 26, som var det mål, vi gerne ville have sat. Det jeg så kunne tænke mig, at I lige overvejer, det er, hvorfor virker det her trick? Hvad er det, der skal til for at, eller hvorfor er det her egentlig fungerer. Så sæt lige videoen på pause og se, om I kan komme med en idé til, hvorfor det her fungerer. Yes. Så prøver jeg lige at forklare det herfra. Det vi egentlig gør, det er, at vi laver en linearisering af den her funktion. Og den funktion, vi ser på, det er kvadratrodsfunktionen. Sådan. Og når vi skal lave en linearisering, så skal vi vælge et punkt at linearisere omkring. Det vil sige, at vi skal vælge x0. Og for at vi kan gøre noget fornuftigt med den, så skal vi være i stand til at bestemme både funktionsværdien til den her x0 og den afledte af funktionsværdien i det her punkt. Og begge de her udtryk, de involverer kvadratroden af x, så det er en fordel, hvis vi kan tage kvadratroden af det her tal. Så derfor vælger man x0 til at være et kvadrattal, i det her tilfælde 25, det kunne også være 36 eller noget andet, der havde lagt tæt på, fordi så er vi i stand til at bestemme dem her. Og hvis vi lige prøver at finde et udtryk her for f-mærke af x0, så skal vi tage den afledte af den her, som man også kan skrive som, altså kvadratroden x, som man også kan skrive som x i 0,5. Så flytter vi en halv ned foran. Og så skal vi gange med x opløftet i den her størrelse minus 1, altså opløftet i minus en halv. Så det kan vi også skrive som kvadratroden x ned under brøkstregen. Så nu begynder vi faktisk at have alle de elementer, vi skal. Så kan vi endelig skrive lineariseringen op, altså l af x er det samme som funktionsværdien i x0 plus den afledte f-mærke i x0 gange med, hvor langt vi er gået væk fra det her punkt, vi har lavet linearisering omkring, altså x minus x0. Og alt det, vi havde fat i før, det var så, at vi havde sat x0 til at være 25. Det betyder, fik jeg lige masse ting lidt sammen.
Det betyder, at f af x0, det bliver så den her kvadratrod, 25 plus, og hvad havde vi så her, f mærke af x0, det er så 1 delt med 2 gange kvadratrod, 25 ganget med, og så havde vi 26, vi skulle estimere, minus 25. Jeg burde måske have skrevet, at det vi beregner nu, det er l af 26. Sådan der. Og så mangler vi ellers bare at sætte tallene ind. Det giver 5 plus så noget med en tiendel gange 1, eller den her 5,1. Og det tal, vi har fået her, det vil altid være en lille bitte smule større end den værdi, vi reelt er ude for. Og lad os lige prøve at sætte en lille smule nærmere på, hvorfor det er tilfældet. For at gøre det, så kan jeg prøve at skitsere vores funktion. Vi har kvadratroden, den stiger kraftigt til at starte med, så flader den ud. Ser måske så nogenlunde sådan her ud. Det er kvadratroden af x, og vi har x herude af aksen. Og det vi gør med at lave en linearisering, det er, at vi tager et eller andet punkt på den her kurve. Lad os bare sige, det er det her punkt. Så laver vi en ret linje, der lige præcis tangerer kurven i det her punkt. I vores tilfælde var det her for x0 lige med 25. Og hvis man så går ud og sammenligner, hvad vores linearisering er i forhold til den reelle funktionsværdi et andet sted, så kan man se, at linearisering den ligger lidt over selve funktionsværdien, fordi hele funktionen krummer nedad. Og når f af x krummer nedad, det betyder også, at den her dobbeltafledte af f dobbelt, eller f dobbelt mærke af x, den vil være mindre end 0, fordi den krummer nedad. Og det kan vi bruge til at finde ud af, hvor præcist, eller hvor stor en fejl er der på det her, hvis vi kender størrelsen på f dobbeltmærke. Det er noget af det, vi skal se på i resten af oplægget her i dag. Godt. Det håber jeg giver sådan en lignende fornemmelse af, hvordan man kan estimere kvadratrødder ved hjælp af det her trick, og hvordan tricket er relateret til, at man kan linearisere en funktion.